Yes, velkommen til jeres første Arduino tutorial. Allerførst så skal vi downloade Arduino programmet, og dernæst vil jeg vise jer, hvordan man uploader et program til jeres Arduino. Så, først så går I ind på Arduinos side, der hedder arduino.cc, og herunder i softwaremenuen kan I finde en tab, der hedder Downloads. Under Downloads, så kan I finde den maskine, I har. Om I har en Mac, en Linux eller en Windows, så vælger I dem. Hvis I har Windows, så skal I vælge Windows Installeren og ikke appen. Når I klikker på den, I har, så kan I rulle lidt ned og trykke på Just Downloads. Her spørger de, om I vil donere, og det er selvfølgelig okay, hvis I har lyst til det. Hvis I ikke har, så er det også helt okay. I får så lov til at downloade programmet og installere det. Jeg har allerede installeret det, så det gider jeg ikke gøre igen. Check. Det her, det er så Arduino, når det er åbnet. Vi har koden her, og den ser lidt anderledes ud i forhold til, hvad I normalt programmerer. Fordi vi programmerer i C++ her, og det er lidt anderledes. Så vidt jeg husker, er det C++, ellers er det C#. Det er lige meget. Og det her, det er funktionelt i stedet for objektprogrammering, så vi har bare et script, der kører fra top til bund. Når den når bunden, så er programmet over, og så slukker den. Men heldigvis i Arduino, så har vi så to standardmetoder, der er i alle Arduinoer. Og det er først vores setup, som kører en gang, lidt ligesom en klassekonstruktør. Og så har vi så loopet, som bliver ved med at køre rundt i ring, mens at Arduinoen er tændt. Til vores første program, så tænker jeg, at vi skal printe noget ud i terminalen. Og det gør vi ved, at vi opretter en forbindelse til computeren, og så skriver vi til computerens terminal. Og det gør vi ved, at vi skriver serial.begin, altså vi opretter en serial forbindelse til computeren. Så skriver vi 9600, hvilket er hastigheden, og det skal I bare huske her, det er 9600. I kommer til at bruge andre senere, men det skal I slet ikke tænke på lige nu. Nu kan vi nede i loopet skrive noget, som at den skal printe ud. Og vi kunne fx finde på at skrive hello world, og så er det det, den printer ud. Som I ser her, så skriver man serial, den vi har oprettet, og så kalder vi på den en print line. Og den tager en sådan string, og det er det, den printer ud. Men det, der sker nu, det er, at loopet, som bliver ved med at køre rundt, det printer en masse statements ud, og det gør den så hurtigt, den kan. Men heldigvis er det sådan, at i Arduino, der har vi noget, der hedder en delay-metode. Og den gør bare, at alt efter, hvad du skriver herinde, så venter den det antal millisekunder. Så nu venter den et sekund. Når den har ventet et sekund, så når den bunden, og så starter den forfra. Det her, det er så vores første kode, og den vil vi uploade til vores Arduino. Så hvis vi forbinder vores Arduino til jeres computer, så vil I under værktøjer kunne se under port, at der nu burde dukke en op, hvor at der står i parentes Arduino Uno. I klikker på den port, og så sørger I selvfølgelig for, at jeres boardindstillinger er korrekte. De burde meget gerne stå korrekt i forvejen, men vi stiller dem alligevel for at være helt sikre på, at det fungerer. De skal så stå på board Uno, og så skal de have programmeren Arduino ISP.org. Når I har indstillet det her, kan I uploade programmet ved at trykke på pilen heroppe til højre, hvor du også kan se, at der begynder at stå upload. Hvis der er noget galt, og I kan finde den, så kan I altid gå ind under sketch og upload. Vi klikker på knappen, og der gemmer I den bare i den mappe, I har lyst til. Herefter begynder den at kompilere sketchen, og derefter uploader den. Når den er færdig med at uploade, siger den done uploading, og så kan vi åbne vores terminal ved at gå ind under værktøjer og ind under serial monitor. I kan alternativt også trykke Ctrl-Shift-M. Så åbner vores terminal, og vi kan allerede se nu, at den begynder at printe hello statements ud. Skulle der være noget galt, og I kan finde de her statements, så kan det være, at I enten er gået ind under den forkerte, at I er kommet til at trykke på Serial Plotter. Men hvis I er inde i Serial Monitor, og I stadig kan se noget, så kan det være, at I ikke har sat den til 9600 hastigheden hernede. Det gør I ved bare at klikke ned, og så finde 9600. Jeres første opgave det er at installere Arduino og uploade et program, der printer Hello World ud i terminalen.